Det lød som nogen råbte om hjælp. Det er nede fra mosen. Må skaffe en lygte. En lygte, ja, ja. Men Claus. Hvad? Ja. Nu skal jeg. Hvordan er det dog, du ser ud? Hun var jo faldet i mosen. Men Rasmussen, pas dog på det kostbare betræk. Hun skal op i seng. Jamen han. Kender de hende? Ja, det er jo Hannes, han der starter. Vi har gået i skole sammen. Hør, Clara, kan de sørge for, at hun får rigtig godt varm bad og noget tørt tøj? Jo, men han kan da sagtens passe noget af mit tøj. Ja, godt, lille Clara, så sørger de for, at hun får kommer op bagefter i en god varm seng i det store gæsteværelse. Hør nu, det store gæsteværelse. Jeg sagde det store gæsteværelse. Nå? Du sørger for, at hun får en kop varm te. Ja,